Hej, jeg hedder Lars Thiesgaard, og jeg har for nylig haft den store fornøjelse at indlæse Rune T. Kides samlede ægle eventyr. Og eventyrene i den her er jo nogen, hvor man tænker, jamen det eventyr kender jeg da, og så alligevel ikke, fordi Rune T. Kide, han har altså virkelig sluppet tøjlerne og fantasien løs, og det samme har jeg gjort, da jeg lavede indtalingen. Den lille møghætte og pulven. Der var engang en pige, som kaldtes den lille møghætte, og hun boede sammen med sin gamle mor et sted ude i provinsen. En dag sagde den gamle mor, i dag skal du tage afsted med en vogn fuld blodpølser til din ældgamle oldemor på den anden side af skyggeskoven, og du skal trække din lille hætte godt ned over ørerne, så de ikke går hen og fryser af. Åh nej, sagde den lille møghætte, det er jo lige midt om sommeren og 40 grader i skyggen. Jeg vil ikke høre mere vrøvl, sagde moren. Den gamle lille hætte var god nok til din oldefar, dengang han var kommodeofficer i slaget om Klatkagebjerget, og den er filens blevet med også god nok til dig, dit utaknemmelige skarn. Øv, jeg hader den lille møghætte, sagde den lille møghætte. Den lugter af sure sokker og rådne æg. Men der var ikke noget at gøre. Den lille møghætte blev trukket ned over ørene på den lille møghætte, og så måtte hun trage afsted med blodpølse til den ældgamle oldemor. Pas godt på hætten, så den ikke kommer noget til ude i den store, skumle skyggeskov, råbte hendes mor efter hende. Og så travede den lille møghætte afsted, mens hun sang, pølse til min oldemor i hytten, hvor den gamle bor. Hendes tud er grim og stor, hendes vorter gror og gror. Hun skulle have et godt lavtæsk, ikke mutters pølseflæsk. Da den lille møghætte nåede skyggeskoven, stod den lede lumske pulv på lur, og den hørte, hvor den lille møghætte skulle hen, og pulven høvlede i forvejen på sin kværn hen til oldemorens hus. Den lede lumske pulv lukkede sit vældige gab op på vid gab og åd den oldgamle oldemor i en eneste mundfuld. Og så tog pulven oldemorens nathue og natkjole på og krøb op i hendes seng, netop i det samme øjeblik, som den lille møghætte bankede på døren og råbte, halløj, halløj, er du hjemme, din døve gamle fedtmås? Ja, det er jeg da, sagde pulven. Jeg ligger lige her og er ved at strikke et marsvin til dig. Jamen, det var da helt forfærdeligt hyggeligt, du gamle, sagde den lille møghætte. Hej, hej. Hygge, hejsa, min egen lille marsipangris, sagde pulven. Hvorfor har du dog så store øjne, oldemor? Sagde den lille møghætte og kiggede på pulven. Nå, ja, det er da fordi, jeg har set tv-bingo hele natten, sagde pulven. Hvorfor har du så sådan nogle kæmpe store ører, oldemor? Ja, det er jo fordi, jeg er kommet til at bruge min rørmaskine i stedet for mit høreapparat. Hvorfor har du så store tænder, oldemor? Ja, det er fordi, jeg havde en fjern grandonkel på min mors side, der var tandval. Hvorfor har du sådan en lang næse, oldemor? Ja, det er naturligvis, fordi jeg lejer den ud til hjemmeværnet som krybetunnel. Hvorfor har du så store fødder, oldemor? Ja, det er fordi, jeg banker på dem med en hammer hver morgen for at få gang i blodomløbet. Men hvorfor har du dog en hale, oldemor? Ja, fordi det vil se åndssvagt ud med påhængsmotor. Hvorfor har du ikke horn, oldemor? Fordi det vil se åndssvagt ud ikke at have rundstykker. Hvordan laver man børn, oldemor? Ja, man maser en stork ned i et reagensglas og gensplejser den med en tube diætmayonnaise. Hvad er meningen med livet, oldemor? Åh, hold nu kæft, og lad mig være dit modbydelige, afskyelige og vemmelige barn, hylede pulven. Jeg kan ganske enkelt ikke klare mere. Forsvind, din elendige møgunge. Bare forsvind, og kom aldrig nogensinde mere tilbage igen. Nå, men så farvel, din gamle nathue, sagde den lille møghætte. Og så begav hun sig igen hjemad, mens hun sang. Hej ho, hej ho, fra skoven hjem vi går, med fløske, flæske, pølser, jordbærtud og hætte på.
Men bag et kroget træ i den skumle skyggeskov lurede en senil gammel skovhugger, som ikke var rigtig klog og lidt til en side og havde knald i låget og cement i roen og pip i papkassen og svip i kasketten. Han var kort sagt bens i bøtten, og han sprang frem fra sit skjul bag et bøgetræ og skar den lille møghætte i 10.000 små bitte stykker med sin kæmpe store motorsav. Og så giftede han sig med Pulven, og de levede lykkeligt til deres dages ende. Slut.